Hej igen alle sammen. Jeg fik rigtig lækker respons på de andre to tutorial-videoer, jeg har lavet, så jeg tænkte, at jeg ville lave en ny i lidt samme stil. Den her bliver lidt mere podcast-agtig. Jeg kommer til at gøre det på en lidt anden måde, der kommer ikke noget webcam på og sådan, men den kommer til at omhandle nogle af de vigtigste ting, jeg ser i forhold til, hvis du skal starte din stream op på Twitch for eksempel. Og jeg har fundet 7 punkter, som jeg synes er rigtig vigtige, og som jeg har haft god erfaring med i forhold til i min egen stream. Og det første punkt, det er, kan dit internet klare det? Spørgsmålet er simpelthen, om du har en hurtig nok internethastighed til at kunne streame. Og efter min erfaring, så ligger den minimum, det ligger omkring 2000 bitrate. Det svarer til, at du har 2 megabit reel upload. Det kan du teste på speedtest.net for eksempel. Og så kan du se, om dit internet det kan følge med. Den er rimelig simpel. Og det er, hvis den ikke kan, så kan det ikke rigtig betale sig for dig at streame. Og punkt nummer 2, det er så generelt for, at kvaliteten er i orden. Sådan noget som om streamen er blurry, når den kommer ud. Det kan være svært at se. Det kan du ikke se i OBS direkte. Det kan du først se bagefter som VOD på Twitch. Skrætter mikken, eller hvis du for eksempel har en dårlig dag, kan det også være en anden grund til at ikke streame for eksempel. Eller i hvert fald nogle ting, man skal tænke over i forhold til om kvaliteten, både i forhold til hardware og i forhold til også din egen performance, om det gør det værd. Punkt nummer 3, tag med dine viewers og vær interesseret, ikke bare virke interesseret, fordi det er simpelthen noget af det bedste du kan gøre i forhold til din stream, det er hvis du virker interesseret, og dine viewers får indtrykket af, at du ligesom er interesseret i, hvad de siger, og du spørger ind til det, så har de helt klart også lyst til at blive hængende længere og komme igen på et senere tidspunkt. Så det er endnu en ting, som jeg har ligesom taget med mig. Punkt nummer 4, hardware helt generelt. Webcam er utrolig vigtigt i forhold til at folk kan se, hvem du er, og om du overhovedet er ved computeren osv. Og folk får et helt andet indtryk af dig, end hvis de bare hører din stemme. Så det er en ting, der er vigtig. Det er ikke must, men den er super vigtig. En anden ting, du kan gøre senere hen, som jeg ikke vil anbefale, at man gør lige i starten, når man streamer, vent lige et par måneder for eksempel, er at købe sig en studiemic. Det er helt klart, at det er med til at forbedre din lydkvalitet. Og hvis du har en mic på dit headset, som skrætter helt vildt, dybt forfærdeligt at høre på, så kan det godt være, at det er et af de punkter, du vil skubbe lidt højere op på listen, men det er ikke absolut nødvendigt, hvis du har bare nogle mikrofon i dit headset, eller i dit webcam for eksempel. I forhold til spil og sådan noget, så er der mange, der siger, at du skal ikke streame de store spil, og dem, der er mange, der ser og sådan noget. Og det kan egentlig være rigtigt nok, i forhold til, at det kan være svært at tiltrække nye viewers. Det er lidt nemmere, hvis man streamer på dansk, men hvis der er mange store danske streamere, for eksempel os, der streamer det, så kan det også være svært at tiltrække viewers. Helt generelt vil jeg sige, min bedste erfaring er at streame, hvad du har lyst til. Du skal ikke tænke på, om det er noget, der er mange, der ser, eller om der er nogen, der er få, der ser. Fordi der skal nok komme nogle viewers ind, og i starten, så kommer der cirka lige så mange viewers ind, næsten lige meget, hvad du streamer. Medmindre det er sådan et eller andet gammelt spil, et eller andet indie-spil, som aldrig nogensinde nogen, der har hørt om. Det kan godt være, at viewersne nogle gange, når du streamer et spil, der ikke bliver set så meget, måske er engelsktalende viewers, men det er faktisk ikke slemt, fordi det er sgu også meget hyggeligt, selvom du måske streamer på dansk. I hvert fald, hvis du er nogenlunde velbevandret, når det gælder om at tale engelsk. Men helt generelt vil jeg sige, stream det, du har lyst til, fordi det er så meget nemmere at holde dig selv i gang, hvis det er et spil, du rent faktisk har lyst til at spille, også især i de lange, ensomme timer i starten, hvor der ikke er nogen, eller ikke er ret mange, der kigger med. Så det er helt generelt sådan den der med, at det handler også om, at du skal holde dig selv kørende længe nok til, at du kan nå at opbygge en stream, og ikke bare stream det, som er populært, eller sådan. Bare stream det, du har lyst til. Det er mit bedste tip. En anden lille ting, man kan gøre, og ret vigtig ting, det er alt det der med chatbots. Det er især, hvis du laver nogle lidt sjove commands, der sørger for, at folk de får den brugt. Det kan være med til at holde gang i en chat også, og nogle sjove ting. Især også stream alerts, det er klart nok det vigtigste. Jeg har lavet en video med det, som I kan se på min kanal også, hvis det skal være.
Men det er utrolig vigtigt, når folk de kommer og følger, så synes det er sjovt, at der kommer sådan en lille alert, så det er også en rigtig vigtig ting, du kan tage med. Og så her til sidst, så punkt nummer 7, det er, vær nogenlunde konsistent i det, altså du skal streame nogenlunde samtidig, hvis du kan. Det kan være svært at lægge i en kalender eller et schema, kan man sige, hvor du streamer fast, men prøv at alligevel sådan holde det nogenlunde fast. For eksempel streamer jeg mest om eftermiddagen, og nogle gange lidt om aftenen, og så i weekenden om morgenen hen over middag. Det er for eksempel mine nogenlunde faste tider. Prøv at holde det nogenlunde fast, så dine viewers ved cirka, hvornår du går live. Fordi det er ikke sikkert nødvendigvis, at de kigger med på en Facebook-side, hvis du har sådan en. Det var i hvert fald de 7 tips, jeg lige havde. Sådan ting, jeg har haft rigtig god erfaring med i forhold til at streame. Og jeg ved ikke, om jeg lige fik sagt det, men nu siger jeg det i hvert fald lige her til sidst. Det vigtigste i hvert fald, ifølge mine egne erfaringer, det er det der med, tag med dine viewers, stream hvad du har lyst til, og så sørg for, at kvaliteten på din stream er i orden. Altså, at det ikke er for blurry eller mikken skrætter. Det kan man tjekke på VODs inde på Twitch, hvis det er. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Det er lækkert jer, der har abonneret på min kanal og synes godt om min video og stiller spørgsmål. Det er helt klart med til at gøre det sjovere. Og så ellers så håber jeg bare, vi ses en anden gang. Tusind tak for det.